Inden for hvert af de 3 lag i madpyramiden er der yderligere en opdeling. Så det vil sige, at i det der skal spises mere fra bunden end fra toppen af hvert lag. Ikke? Så hernede skal der spises mere af det hernede, end det der kommer længere op af det lag. Blandt grøntsagerne herover skal der fx spises flere grove grøntsager, såsom gulerødder, kål og bønner, end der skal spises fine grøntsager som agurker og tomater og peberfrugt. På samme måde bør man spise flere danske frugter her, som æbler og pærer, som man også kan se der, end importerede frugter som vindruer og appelsiner. Og det samme som oppe i toppen af pyramiden bør der spises mere fjerkræ og fisk end rødt kød, som også bliver vist her. Madpyramiden viser ligesom mængdeforholdene i en afbalanceret kost, hvor basisfødevarerne, brød, mælk, ost, kartofler og kornprodukter osv. placeres i bunden, og fødevarer, der anbefales at spise mindre af, placeres i toppen, det vil sige heroppe, som den også er fordelt med. Der er mindst heroppe og mest jo længere ned ad pyramiden man kommer. Når man snakker om næringsstoffer, kan det inddeles i mange forskellige grupper, og der er mange forskellige næringsstoffer. De 3, vi vil lægge vægt på, er fedt, proteiner og kulhydrater. Fedt er et protein, der er bygget op af karbonbindinger, hvor protein er bygget op af aminosyre, og kulhydrater er bygget op af stivelse, som hænger i lange kæder, og glukose. Og fedt de kan deles op i 2 hovedsagelige grupper. De mættede, som er lavet af animalske produkter og indeholder protein, eller de umættede, som for eksempel er nødder, frø, kerner, avocado med mere. Og de umættede kan inddeles i 2 videre grupper, som vi ikke behøver at gå ind på. Og proteiner, det er ofte æggehvidestoffer, og kulhydrater eller sakkarider er sukker eller sukkerstoffer. Så her, når vi kigger på fordøjelsessystemet af de 3 forskellige næringsstoffer, så kan vi se her, at kulhydrater, det har den her korte stivelseskæde, der ses her, som der bliver nedbrudt i munden, hvor før så går de hele vejen ned til leveren, hvor de så bliver nedbrudt til mindre stykker af maltose, og det bliver til glukose, og så ender det til sidst ned i blodkarrene. Hvor at vores proteiner her, det starter i de her lange perlekæder, kan vi kalde dem, hvor de så senere bliver klippet til kortere aminosyre, og så hernede bliver de så til sidst til enkelte aminosyre og ender så også ned i blodkarrene. Hvor fedtet heroppe, der sker ikke noget med fedtet før stort set til sidst i processen hernede, også i leveren, hvor at glycerol og fedtsyre bliver delt op og ender så også nede i blodkarrene. De 10 kostråd er råd udgivet af den danske Sundhedsstyrelse, der fortæller om, hvordan man bedst muligt kommer til at have en sund kost. Det første råd er, at man skal spise varieret, og man skal være fysisk aktiv. Du skal ikke spise for meget af det samme mad flere gange om ugen, eftersom det ofte vil ende med, at du får de samme ting igen og igen. Og så skal man spise frugt og grøntsager så ofte som muligt, helst hver dag. De fleste bør også spise mere fisk, eftersom fisk er sundere end de fleste typer kød, f.eks. fra kalv eller svin. Man skal også vælge fuldkornsbrød frem for hvidt brød, eftersom at det har flere kostfibre og mætter mere. Når du så skal spise kød, så skal det helst være magert kød, eftersom at det er sundere end det ikke magert kød. Magert kød er f.eks. kylling, mens det ikke magert er ting som svinekød. Det samme gælder mejeriprodukter, hvor du også bør vælge dit mere magre. Men de fleste bør også generelt spise mindre mættet fedt, og hvis man skal spise fedt, så er umættet det bedste. Og saltindholdet i mad kan også være et stort problem. Man skal have salt, men for meget salt kan også være meget usundt for dit helbred, så derfor bør man også undgå for meget af det. Og så skal man spise så lidt sukker som muligt, og hvis man skal have det, skal det helst ikke være for slik eller sodavand. Og så sidste ord er, at når man er tørstig, skal man drikke vand i stedet for sodavand, eftersom det er modsat sodavand, det gør kulhydrater. Som vi kan se på modellerne, så lever vores person her meget sundt i forhold til de her 2 modeller, i forhold til energifordeling. Han ligger meget præcist med det, der er anbefalet, både i kulhydrater, der ligger han nærmest lige på 46, der får han lidt mere end det anbefaler, men ikke særlig meget. Han får lidt flere kostfibre,
hvilket er fint. Så får han sukker, der får han mindre end, der får han cirka halvdelen af det anbefalede. Og vedrørende proteiner, der får han også cirka 5% mere end det anbefalede, og det er også fint. Og fedt, der får han også lidt lavere, cirka 5% lavere end det anbefalede. Så det ligger meget godt. Man kan selvfølgelig altid komme med nogle få ændringer, men i forhold til den her model, der ligger han rigtig godt. Og han er en meget sund menneske. Han dyrker også meget sport, så det er derfor også meget vigtigt, at han får drukket ekstra vand.